Nu tager jeg film af dig. Er det sygt? Eller hvor er vi hen, Heine? Hvor er vi hen? Du skal lige sige. I Form Sommerland. Er det Form Sommerland? Ej, jeg synes, hvor er vi hen? Ej, vi er på taget af, gymnasiebolig. Ja. Kan I se her? Det er taget af fucking gymnasiet. Hvorfor er det nu? Det er sygt. Det er fucking nogle fly. Det er fucking sygt, det her, mand. Det er fucking sygt. Og så er der vores musikolde selv. Det er sygt, det her. Ja, der er kanten fandme. Der skal man lade være med at hoppe ned over. Der er god vind, jo! Fandme sygt, Heine. Er du tilfreds med dagen? Det er fandme sygt. Er det fandme sygt? Det er fandme sygt. Nogle gange i op på Bodyholder, vi fyrer den. Max af! Ja, vi fyrer Max af! Og så er der... Okay.